Hey guys, det er mig. Og ja, jeg er tilbage, som I kan se. Og jeg fik hentet den nye version af Tekkit. Jeg har fandme ingen idé om, hvad fanden... Okay, hvad? Skal vi tage Classic igen? Det var den, jeg tog før. Eller Volt. Der er nogen af dem, jeg faktisk aldrig har prøvet. What the fuck? Ja, jeg tror, vi tager Classic. Ja, nu skal vi se. Base mods. Jeg har lige downloadet den, og ja. Ja, Kom nu, installere alle de der fucking mods. Mens den gør det, så smutter jeg lige ud. Ses! Jeg kommer igen. Sådan, er den færdig? What? Nej, come on. I er nu færdig. 2 seconds, I'm coming again. Version Jason, what the fuck? Okay. Ja, nu er den færdig. Haha. Fuck, den er langsom, og det er en af de hurtigste computere, jeg har. Okay, internet. Mangler måske lidt. TT. Fandme godt være lidt hurtigt. Jo. Nu begynder den sgu. Oj. Nu skal vi lige have den rigtige. Bliver det recordet her? Uha. Nej. Det vil tage køre. Okay. Jeg skulle lige have det nye. Okay. Great min underlige verden. Sådan her. Og så til at sige done. Great new world. Hey! New world. En god klasse. Simulating af alfabet. Det er fucking den samme sige, mand. Woohoo! Er det... what? Okay, hvad fanden er det, der sker? Det ligner sgu da det samme. Woohoo! Det skulle da... Ups. Kan vi tage ting? Jeg vil bare lige være sikker. Kan man det? Ja. Nej, der. Jeg skal se. Nej. Off. Options, hvad fanden? Cheat mode, recipe mode, der har vi den. Done. Hvad fanden er det for en Jackson spiller? Det er faktisk den, jeg lige vil spille. Ikke den map, han spiller overhovedet, nej, men den type. Fuck. Hvad er det for noget? Flaxseed. Hvad fuck er Flaxseed? Men der skulle gerne være en eller anden dungeon eller en slags. Der er noget. Der. Ja, jeg løber bare mod kortet. Jeg tror sagtens, at vi kan leve det her. Jeg tror sagtens, vi kan leve med det her. Jeg bange. Kan følge ned. Fuck. Der er noget. Der er kraftigt noget. Det er så virkelig sige, det skulle. Fuck, jeg skal lige have noget træ. Masser træ. Jeg synes bare, vi giver det der med det. Jeg tror også, jeg kommer ud med en Lonely Island lige her i dag. Jeg prøver at få nogle af mine venner og mine fætter, grandfætter, til at... Hvad fanden er det, ser ud med? Er det ikke det der, hvad fanden er det hedder? Når man hugger det ene, så falder det hele bare ned. Hvad fanden er det? Det kan jeg sgu ikke huske. Der kan man ikke... Hvad fanden er det?
Fuck. Okay, fuck. Hehe. Real time. Minecraft Ultima. Hvad er det? What? Minecraft layout. Hvad er det? Nej, den skal være enabled. What the fuck? Ja. Skal vi sige det? Nej, det er med 3. Det er med 3. Skal jeg lige have crafting table. Det må ikke blive mørkt. Nej. Så dør jeg. Ja. Jeg håber bare ikke, jeg dør sådan. I den episode. Jeg døde i episode 2 af Minecraft. Haha. My hardcore. Vi er ikke så gode venner igen. Eller, det er vi ikke mere. Jeg synes, det var sjovt nok lige i starten. Det er det, tænker jeg. Det er sikkert. Det er fandme. Det er ordentligt. Det er sjovt. Det er bare lige at finde ud af, hvordan fanden man gør det. På grund af de der. Hvad fanden er det hedder? Macerator og... Ja. Hvad er det, de hedder egentlig? Er det ikke Macerator? Jo, Macerator og Rotary Macerator. Nå er det... fuck, det skulle på grund af, at det ikke sender teksteffekt på sine. Hold kæft, det er sgu glemt. Synes sikkert. Vi skal lige... det er 3. Vi skal lige fjerne det ned. What the? Ja. Jeg ser ikke, det kan jeg så ikke komme udenom. Jeg kan godt lide hans ticket, det vi så. De er hårde. Det er gode. Og det er også det, der faktisk har inspireret mig. Det er... nu skal jeg lige se. Come on. Det er faktisk... Det er ikke helt... fuck det, så laver jeg også en... Så pickaxe. Så håber jeg, det skal vi skal gøre dem frem. For... Jeg aflever dig. Ses. Ej, ud, ned. Okay. Dumme for. Død. Hvor mange har vi? 3. Det må være rige. Lad os starte. Nu er det 40 stykker. Hvad var det, jeg gik ned? Hvad var det her? Fuck, jeg er helt bange for, hvad det er. Den må se dig, der giver det. Lortet sang. Den bedste sang, jeg nogensinde har hørt. Oh my god. Møjsang. Skal vi ikke have det der? Hvad fanden er det, den er? Er det ikke cover eller sådan eller andet? Nu skal I ikke dømme mig, fordi jeg har ikke spist det så meget. Der var... What the... skelet. Hader skeletter. De skal kraftigt skydes. Skulle de dumme med dyr? Kan jeg hoppe ned? Whee! Det er godt. Fuck. Mika. Det virker sgu da. Cool. What? Se. Det er faktisk... Ja, det er sgu da library. Det... Hold da kæft, mand. Det er faktisk bare Siege, jeg fandt inde på... Ja, var det Minecraft Seeds eller sådan et eller andet. Jeg skal ikke helt huske det. Jeg laver lige et stensvær først. Come and fight me, bro. Okay, hvad fanden? What the fuck? Det der, hvad fanden er det? Ha! Taber! Kæft. Sølv. Det er sølv. Jeg tænker lidt... Ja, lad os lave en sten pickaxe. Woohoo! Mens vi nu er i gang. Ja, vi vil holde den her træ. Det eneste vi har brug for nu, det er... Nu skal lige... Det er fandme fakler. Så jeg tror jeg skulle lige... At jeg gør... Boom. Hihi. Nej, lige 2. Klasse. Jump. Jeg så en kiste. Det kunne være godt. Jeg er bare bange for at gå derned. Scary. Fakler. Hvad fanden er der her rundt omkring? Det er jo... Det er sgu da egentlig tilfældet. Det må jeg sgu da. Det må det, skulle jeg sige. Det er egentlig fedt nok. Det var sådan en random seed, jeg egentlig bare sad og søgte på Lonely Island seed, på grund af nu vil jeg spille noget Lonely Island, ellers så det er sgu lidt for kedeligt. Så fandt jeg så det at sige til Strongholds.
library. Jeg synes, det lød meget fedt. Jeg er sådan helt bange for det. Sådan nær et eller andet. Ho. Er det emerald, eller hvad fanden er det der? Er det ikke emerald? Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved, der er det jern. Og det er der faktisk en del af. Den der, den tør næsten ikke. Er det silverfish? Nej, det var det ikke. What the fuck? Der er en del af den. Lad os lige fjerne det her. Jeg har ikke engang nok til at lave en ovn. Og mangler fandme også lys. Jeg ved, om I kan se noget. Kan I se noget? Det håber jeg sgu da. Ellers er der ingenting for jer. Haha. Fuck. Ej, nu er det næsten synd for jer. Jeg vil græde på jeres vegne. Okay, shit. Bogen. Dog. Hvorfor tog jeg ikke det der emerald ned? Jeg tør næsten ikke, jeg er helt bange. Sneaking. Og ja, hvis I gider subscribe, så vil jeg da sgu da... Ja, og det er sgu da fucking glad, mand. Ja, grund af at det er sådan... Jeg har jo kørt en engelsk kanal, og det er jo sådan... gået okay, hvad jeg selv vil mene. Og måske en pickaxe. Det går ikke engang, skal jeg have en jern? Den der skal lige med mig. Tak. Fik jeg den med? Ja, det gjorde jeg sgu da. Det var meget godt. Det føles helt mørkt her. Helt skræmmende. Spider, hvad er der her? Hvad er det her, jeg skal finde enderportal eller hvad fuck? Der er sikkert en pressure plate eller sådan et eller andet. Nej, der er ingenting her. Hold kæft, jeg var helt bange. Dø. Jern der. Nej, der er ingenting her. Hvad fanden? Jeg tror sgu der mangler lidt. Lad os tage den her. Ups. Fuck. Shit. Fuck er det, jeg er gang i, mand? Hvor lang tid er det, jeg ikke har optaget? Fuck. Så lige pludselig på pause. Det ved jeg ikke. Men ja, lad os se. Gå nu fucking væk med det der lorte. Press. Det. Fucking dejligt. Lorte eller andet. Nej. Fuck. Hard to use, Optifine. Oh my god. Okay. Hold kæft, jeg er dårlig der. Okay. Fucking creeper. Key creeper. Ja. Skal noget sten til at lave. Jeg tør ikke falde ned. Nej. Det skal sådan der. Jeg tør ikke, hvis der kommer en eller anden ting. Smart den der. Kæft en flok idioter, mand. Kan jeg tage den med, så er det stadig lidt lys. Nej, jeg ved ikke, er den på peaceful eller hvad? Normalt. Så lad os se, er det noget her? Der er en træ der. Det kan jeg ikke lide der. Kan ikke lide det. Jeg fucking aflever dem, der kommer. Nogen inde? Nogen hjemme? Hallo? Fucking mange kul. Lad os se, om vi kan gå op. Fuck, jeg mangler også mad. Pis. Jeg går ikke dernede. Det gider jeg ikke. Det er fandme lort. Der kan jeg fucking grine noget sådan ned. Jeg tror jeg tager den her vej ned. Dum. Der bare. Der. New ore mine. Where the fuck? Jeg har fucking ingen idé om hvad fanden der er. Okay, nu skal vi se. Tin og kobber. Okay. Så er der blevet en del klogere.
Markel og jeg er blevet 10-20 gange. Kul. Vi er i familie. Vi elsker hinanden så højt. Ruby. Right. Fuck det. Uanset hvad, så er jeg tæt på et stykke. Så... Nej, ikke en fucking jerndør, mand. What? Jeg har 3 af dem nu. Nå ja. Ups. Ha, det skulle... Fuck. Okay, det skulle den gå i. Hihi. Så ser jeg. Bare så fucking lukket. Dang. God. Dang. Nej, det gik sgu ikke. Fuck det. Helst lave sådan en table ud af det. Yeah. Okay, kondenser. Hvordan fanden er det, man laver den? Skal lige stå lidt. Nej, vi har ikke set hinanden. Nej. Er det rigtigt? Vi kan ikke lide hinanden endda. Det er rigtigt. Er det rigtigt, vi havde hinanden endda? Ja, yeah, vi havde så hårdt. Vi havde hinanden så. Lala. Lad os gå lidt længere ind, og så sætte Torsi sådan lidt længere ind. Er det ikke diamant der? Det er det sgu da. Er det ikke? Jo. Hehehe. Diamond, my little friend. Okay, lad os lave en ovn. Har mere? Fuck. Kul. Dejligt. Nej, er det kul? Nej. Det er ikke engang kul. What the fuck? De snyder mig bare sådan hele tiden. Kul. Fucking kul, mand. Kom her. Yeah. Kul forever. Så skal jeg op her bagefter. Han her dør, mand. Jeg er helt bange for, at der kommer en creeper nu. Creeper! Get the fuck out of here. Jeg har fået med fuck, jeg sagde ikke, men jeg kunne ingenting sige. Ja, jeg tror, når jeg kommer op på den af min tid, tror jeg, at det måske er... Ja, den her episode. Episode. Jeg er faktisk lidt dårlig til det at tjekke, men... Nova katalysen. 8 kilogram modul monitor. Hvor cool, man. Line nummer. Haha. Det skal jeg lave. Jeg skal lave en computer. En monitor. Fuck det. Hihi. Ja, det kan sgu være sjovt. Så skal vi være hypermoderne, men lave en fucking computer. Ja, der er. Ja, fuck, det er nemt. Ja, der var sammen. Computer og monitor og... What the stone post? Signal receiver box. Signal controller box. Wow. Lad mig så disk drive. Cool. Nej. Vi bliver sgu da hypermoderne, mand. Fuck. What? Waterproof pipe. Floppy disk. Oh yeah. Det er allerede papir. Easy peasy. Oh yeah. Jeg spiller på engelsk Minecraft, så det er sådan lidt, hvis det er nogen lidt mindre børn, så er det nok lidt sværere. Er det ikke det? Fuck er det egentlig? Nå, det var det der Nikolaj. Nikolite. Nikolite. Hvad er det altså? Shit! Tungsten ore eller sådan noget, fandt det. Pis nu hedder man. Det var vist et eller andet med, at jeg skal tage noget god MC, og her får jeg ingen idé om fucking MC det er. Så... Jeg er bare... fucking ingen idé om, hvad fanden det er, hvor jeg... det er Nikolaj. Fuck, jeg er sådan nakket det, hvis der kommer nogen zombie eller sådan noget andet med.
Det ved alligevel at få den. Fucking creepers, mand! Nå, tak. Men... lad os prøve ikke at dø den her gang. Det fucking har lidt klamt. Lys. Svær. Ha, tæver. Hurtigt, kom nu. Nej. Fucking iron, man. Jeg har ikke brug for mere. Løb! Jeg vil ikke dø. Jeg vil fucking ikke dø. Wow. Det ved jeg, der var obsidian. Jeg vil op. Det er dag. Gud, tak, motherfucker. Kom nu. Jeg tager ikke nogen af mine fakler med, men det er kraftigt, rammer så hurtigt på hånden. Hvor meget iron har jeg? 5 iron. Rammer. Find noget nyt. Eller måske er det lige noget tin. Hvad er det tin eller hvad fanden var det? Det er ikke silver. Hvad var det? Tin. Hvad er det for? Fik jeg 3, det var tin. Ja. Få fat noget kår på et andet tidspunkt. Ej, sådan noget. Iron her, jeg vil lige tage det med. Fucking rifle lige nu. Det er fint. Nå. Masse iron. Det går da godt. Er det rest? Ja, det er redstone. Så kan vi lige få noget mere til vores computer. Hey, computer. Jeg elsker computer. De er så sjove. Især at spille på. Hold kæft, men jeg mangler mad. Fuck. Spjern det. La. Jeg tager en lille chilla. Så op, bada. Hvad er det? Jeg er ked af det. Se, kan ikke lide det. Sådan noget 3. Hvorfor glemmer jeg hele tiden? Tryk record. Nu ved jeg sgu da hvorfor. Jeg har ikke mine høretelefoner på. Fuck! Sådan. Nu kan jeg høre det. Det var godt. Nu kan jeg også høre, om der kommer creeper eller sådan et eller andet. Ej, hvor er jeg dog god til at glemme. Hvor lang er den her video egentlig ved at være, mand? Den finder ved at være lang. Det skulle da ikke meningen, den skulle være kort. Det skulle være fucking kort. Okay. Jeg går op. Så er jeg færdig med denne her video. Så har jeg også masser af jern. Nej, åbenbart ikke. Jeg har for meget jern. Tak. Så den ned. Så tager vi resten af turen op, du. Hvor fanden tror jeg kunne hugge noget af det der library? Skide bibliotek, mand. Lort the bibliotek. Jeg kan ikke løbe. Det er lidt noget shit. Men jeg elsker drift. Det er min nye hobby. Jeg så lige en... fuck. Shit. Ja. Kør! Fuck, jeg håber ikke, jeg dør det her. Kan man dø af det? Jeg kan huske det. Jeg fucking ikke huske det. Jo, man kan godt dø af det. Fuck. Æd de dumme mennesker, mand. Steve, eller hvad fanden hedder, mand. Jeg kan ikke huske, hvad det er, skin. Hold kæft. Okay, jeg tror godt lige, vi kan leve på nødrationer, mand. Sådan der, bum, og så. Kæft, jeg har klart kul, mand. Æg. Så kan jeg lave en lille æggefarm. Så kan jeg lige snakke det, mand. Fanden, svær. Der. Lille høn. Fanden går i og laver. Hey, jeg kan ikke rigtig lide dig. Du er fucking klam. Du vil slå mig ihjel. Nej, høne, hvad siger du til at lige dø? Nej. Når jeg lige har fået købt det her, så siger jeg tror jeg siger adieu nu. Og ja, det var den her episode, og vi ses. Husk at like og subscribe, og ja, jeg ved sgu ikke noget mere, men husk det, og ja, vi ses.